Josh on a fucking beat. Okay, hvad så sammen, velkommen til min kanal. Og i dag har vi en latest pick-up video, som jeg virkelig glæder mig til. Den sidste latest pick-up video, den fik 35.000 visninger. Og hvor I elskede den video. Så tusind tak for det. Så lad os se, om vi godt kan få den her op på de der 35+. Det kunne være rigtig fedt. Og så smid en like og en kommentar, hvad I synes om det. Eller, man kan ikke synes godt om mit like. Jo, det kan godt. Men like videoen, det er det, jeg prøver at sige. Og kommenter, hvad I synes om de her pick-up. Så i den her video, så er det bare at vise jer. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ting til at vise. Og så forklarer jeg alt om det med, hvad jeg har givet for det, hvad det går for det hele. Så jeg kan få et bedre indblik om det hele. Så det er en rigtig detaljeret video, den her. Så jeg håber, I synes godt om den. Peace. Lad os bare stille med at vise en masse accessories. Jeg har ud med den første ting, som er et off-white bælte. Det er det bælte. Som sagt, som sige, så er det pænt langt. Det er 2 meter langt. Jeg traded det her for mit Gucci-bælte. Og det Gucci-bælte, det havde jeg fået for 800 kroner. Så jeg også fik 300 kroner oveni. Så jeg har fået det her bælte for 500 kroner, kan man sige. Så det er jo et kæmpe stil. De går for de der 1000 kroner. Dog så har det intet OG, men det er det gamle version af bæltet, så du kan ikke få det her mere. Du kan se, det har den her sølv spændting. Og jeg er rigtig glad for det her bælte. Det kan virkelig få nogle outfits fra fire til straight fire. Så det er jeg rigtig glad for. Næste item, vi har på listen, det er et, lad os tage et accessory, som er en nøglering fra Versace. Som I kan se, når vi åbner den, så har vi en masse papir og sådan nogle tags. En lille ting, en leather sample ting. Og den ser sådan ud. Jeg synes, den er rigtig fed. Det er sådan med en palme på, hvor der så er det der V-logo. Det er fedt, så jeg synes, til at sådan der pimp dit værelse lidt mere op. Eller noget, man kan gøre. For selvom jeg ved ikke, hvad jeg synes om det. Men man kan have sådan hængende fra sin bukser og gå med det sådan der. Det synes jeg personligt ser meget fedt ud. Men igen, ja, den koster de der 800 kroner normal pris, men jeg fik det til 250 kroner i et outlet. Det er jo igen et kæmpe stil, og ja, en Versace-nøglering. Rigtig glad for den. Næste ting vi har, det er et Louis Vuitton-bælte. Det her, det er PC, jeg lige låner. Eller, ja, jeg låner fra min kæreste. Så ja, tak til Esmeralda. Og igen, det er et bælte, jeg har fået til at låne sådan, så lang tid, jeg har lyst til af hende. Så jeg tænkte bare, at jeg skulle føre det i den her video, fordi det er et Louis Vuitton-bælte, og det er pisse fedt. Så det er jeg også rigtig glad for at låne. Næste ting, hvorfor gør jeg det der? Men næste ting vi har, det er et ting fra Valentino, som I kan se her. Og det er et Valentino armbånd. Og du får selvfølgelig alle de her tags og sådan noget med. Og ekstra spikes og sådan noget. Men du får også den her lille pose, hvor det sidder i. Og farven på det. Det er en yndlingsfarve, der er. Det er det røde med guld spikes. Og jeg har fået det her i gave fra min kæreste igen. Så det er jeg rigtig glad for. Det er et virkelig lækkert armbånd, som jeg ønskede i lang tid. Og så synes hun, ja, jeg skulle have et. Så det købte hun til mig. Så tusind tak til igen Esmeralda for at give det her til mig som en gave. Og igen, virkelig lækkert armbånd, jeg er virkelig glad for. Det var det for accessoriesne. Nu tænker jeg bare, at vi skal ramme nogle sneaks. Første par sneaks vi har, det er et par Ultra Boost 2.0 Multicolor. Jeg fik de her sko til kæmpe stil fra min plug, som hedder Julian, og jeg fik dem her til 800 kroner kun. Så det er jeg rigtig glad for. Og de kom med alt OG, og de kom i. Igen, dem er jeg glad for. Dog så er det ikke mine længere, da jeg lavede en raffle på dem på min YouTube live. Shout out til min YouTube live. Kommer nogle fede lives en gang imellem. Så tjek dem ud, når jeg er live. Så hent den der klokke der, og tryk på den, så får I en notifikation, når jeg er live. Men igen, det var et par Ultra Boost Multicolor. En virkelig lækker sko, jeg er rigtig glad for. Dog så er det ikke mine længere, så jeg skal faktisk sende dem af med posten lige i dag. Så shout out til Rasmus, som vandt dem. Næste par sneaks, eller hvad man kalder det. Oj, det er et par Gucci flipflops. Igen, got them from plug, Julia, til et steal på 450 kroner. Virkelig lækker sneak, sneak flipflop. Jeg har haft dem før i sort, som jeg også har set i min latest pickup video faktisk. Men jeg er det min latest? Nej, det er rigtig meget. Men i hvert fald, jeg havde med sort, hvor jeg så svælt at sælge dem, som jeg fortrød rigtig meget lige siden. Så nu har vi hvide, og dem er jeg rigtig glad for at have igen. Og jeg kan bedst lide med den her gummistøvle bund, som I kan se, fordi så bliver man også lige lidt højere. Og så ser de bare fede ud. Næste par sneaks, det har... Der har vi et par Easy Green Custom, Fendi Custom, fra LM Sneakers, som huggede mig op der.
Så jeg fik dem til et kæmpe steal, som lyder på 500 kroner. Så tusind tak til LM Sneakers, de laver nogle rigtig fede costumes. Og så kan de også repaint sko og sådan noget. Igen, de er sådan, der er kun 9. Alle OB fulgt med. Og så er de sådan fælde custom. Jeg er rigtig glad for dem. Det bliver meget lækker sådan der sommersko. Og så synes jeg bare, det passer godt med det sorte, hvide og gule. Elsker altså sort og gult sammen, det er bare en fed kombination. Og så bare ind til, jeg tænker bare, at vi skal ramme noget tøj og sådan noget, så booby, hit me up with this Versace jacket, Versace collection. Virkelig lækker item, og kan I gætte, hvor jeg fik det fra? Det er nemlig rigtigt. Et outlet til bare 600 kroner. Normalt prisen lyder på 5.000 kroner cirka. Så den er jeg rigtig glad for. Det er sådan der en puffer-agtig jacket, sådan forårsagtig. Sådan der var sådan lidt tynd i det, men det er sådan puffer i det. Og så her bagpå, som jeg sikkert har, der en Versace collection logo. Og der er der også på alle knapperne og sådan noget. Så igen, den er jeg rigtig glad for. Et kæmpe stil, som sagt. Og så den glæder jeg mig til at gå med, når det bliver lidt varmere. Men vi bor i Danmark, så det er sådan sjældent, det er sådan der lunt eller varmt. Næste item, vi har, det er et par bukser. Og det er faktisk, der flot lige noget papir, ikke? Nå, men det er et par bukser fra Alexander Wang x Adidas. Og som I kan se, så har jeg også hoodie på. Og det er virkelig lækkert. Jeg var inde i Lums her for et par dage siden, hvor de havde 50% på det. Og de havde lige præcis et tracksuit tilbage i min størrelse. Så det købte jeg, så jeg fik det til 1100 kroner cirka. Så det var et kæmpe steal for et tracksuit, der lå med ham normalt pris på lidt over 12.000. Nej, 12.000. På lidt over 2.500. Shit. Men hoodien i sig selv, den er jeg rigtig glad for. Den matcher til alt. Og så er der bukserne, der ser bare straight fire. Næste item, vi har, det er en Versace polo. Jeg kan rigtig godt lide den her, for den minder lidt om en teddy bomber på en måde med de der sorte-hvide striber. Men igen, en lækker polo fra Versace, og kan gætte, hvor den er fra. Det er rigtigt et outlet. Jeg fik den til sådan der 200 kroner eller sådan noget normalt pris på de der 5-600. Men igen, jeg er rigtig glad for den. En lækker polo. Så igen, kan starte den befælde Versace. Det er en af mine yndlingstegnmærker. Sidste item, vi har, det er en bluse, jeg allerede har bygget med den på. En gang har han fået en plet på her. Som I kan se, jeg kan simpelthen ikke få det af, fordi jeg spilte sådan noget suppe på, også hernede. Men igen, det er bare en stille og rolig guest blues. Igen fik de et outlet til 60 kroner, så den er jeg rigtig glad for. Dog er jeg på lookout efter en Guess X ASAP, for jeg synes, det er virkelig fedt collab. Men igen, en helt normal hvid Guess Longsleeve, som jeg er rigtig glad for. Så tak, fordi I så med den her video. Igen, jeg er rigtig glad for at lave den. Jeg elsker at lave Lady's Pick Up video, fordi det betyder, at jeg har fået noget nyt. Jeg har fået en masse fede ting, og jeg er rigtig glad for dem. Og jeg håber, I lærte noget ved den her video, og godt kunne lide den. Igen, tusind tak til Booby for at have filmet. Show yourself, goodbye. Her med kameramand, og han har også en sneaker collection video. Så det var rigtig fedt. Jeg har fået en masse ting, jeg er rigtig glad for. Så igen, shoutout LM Sneakers. Shoutout min brug Julian. Ja, tusind tak fordi I så med i den her video. Jeg håber også, at I kunne lide den som altid. Så jeg elsker alle sammen mine in-care fam derude. Og så ses vi bare i næste video. Peace out.